Som underviser bliver jeg ofte spurgt om, hvad forskellen er på navn- og titelfelterne i SharePoint-biblioteker. Hvorfor er der både et navn- og titelfelt, og kan man overhovedet fjerne titelfeltet fra dokumentegenskaberne? I et tidligere indlæg har jeg beskrevet forskellen mellem de to felter og fordelene ved at bruge titelfeltet. Men i nogle tilfælde giver det ikke mening at have et titelfelt. Hvad gør man så? Jo, der er to muligheder. Du kan enten ændre navnet på feltet, eller fjerne feltet ved at skjule det. I denne video vil jeg vise dig de to muligheder. I et SharePoint-dokumentbibliotek finder du som udgangspunkt navn og titelfelt i dokumentegenskaberne. Du kan se egenskaberne ved at markere et dokument, og herefter klikke på i oppe i højre hjørne. Titelfeltet er af typen enkelttekstfelt, og det er ikke muligt at ændre felttypen. Men hvis du kan bruge feltet som det er, kan du ændre navnet på det. Hvis titelkolonnen er synlig i biblioteket, kan du ændre navnet direkte i kolonnen. Det gør du ved at klikke på hurtig redigering i menuen, og herefter klikker du på den lille pil ved siden af titel og vælger omdøb kolonnen. Nu kan du ændre navnet på kolonnen. For at gemme ændringen klikker du på udført i menuen. Tilbage i dokumentegenskaberne kan du stadig se feltet, men nu har det et andet navn og et andet formål. Du har nu set, hvordan du kan genbruge et titelfelt til et andet formål. Men hvis du hverken kan bruge titelfeltet eller felttypen, så kan du fjerne det fra dit bibliotek ved at skjule det. Jeg siger skjule, fordi det ikke er muligt at fjerne det helt. Feltet er nemlig en del af indholdstypen dokumenter. Ved du ikke, hvad indholdstyper er, kan du snart finde et indlæg om emnet på min blog. Selvom du ikke kan se titelfeltet i kolonnen, vil titelfeltet stadig være synlige egenskaber, og dette kan forvirre brugerne. Så hvis I ikke ønsker at bruge titelfeltet, kan I skjule det på følgende måde. Oppe i højre hjørne klikker du på tandhjulet, og i menuen vælger du biblioteksindstillinger. Her i bibliotekets indstillinger vil det mest naturligt nok være at klikke på titel under kolonner for at finde indstillinger for feltet. Men som du kan se, er der ikke meget du kan ændre her. Det skyldes, at titelfeltet kommer fra indholdstypen dokument, som er standardindholdstypen for dokumentbiblioteker. Som udgangspunkt kan du ikke se indholdstyper i bibliotekets indstillinger, så for at kunne se dem skal du aktivere styring af indholdstyper. Klik på avancerede indstillinger og klik på ja for at tillade styring af indholdstyper. For at gemme ændringen ruller du ned til bunden og klikker på OK. Nu kan du se indholdstyper, og du kan se standardindholdstypen dokument. Klik for at åbne den. Som du kan se, er det herfra biblioteket får sine kolonner fra. Navn og titel. Klik på titel. Det er her, du kan sætte kolonnen til skjult. For at gemme ændringerne klikker du på OK. Tilbage i indholdstypen klikker du på indstillinger for at komme tilbage til biblioteksindstillingerne. For at komme tilbage til biblioteket klikker du på dokumenter. Men inden jeg går væk fra indstillingerne, vælger jeg at deaktivere styringen af indholdstyper, for ellers ses de i dokumenternes egenskaber, og det giver ikke mening i dette tilfælde. Klik på avancerede indstillinger og vælg nej denne gang. Nu klikker du på dokumenter. Lad os se, hvordan det ser ud i dokumentegenskaberne. Marker et dokument og klik på i. Som du kan se, er titelfeltet væk, og brugerne skal nu kun tage stilling til et felt, når de navngiver deres dokumenter. I denne video har du set, hvordan du kan komme udenom titelfeltet ved enten at omdøbe og genbruge feltet eller ved at skjule det. Selv om det kan være en fordel også at bruge titelfeltet, kan der være tilfælde, hvor det er overflødigt og er mere til forvirring end gavn. I bloggen på reconsulting.dk kan du i indlægget titel versus navn i SharePoint læse mere om forskellen på de to felter og hvorfor det kan være en god idé at bruge dem sammen.